Siger vi til bøder? Vi siger, fuck dig! Han skal ikke sige, vi får jo bare en bøde til dig. Den er stor. Det er dyrt. Ej da! Jeg troede, det var Foster, der var Danmarks mest dårlige bærende. Jeg ved ikke. Jeg holder den højere. Nu er der fuldstændig... Vi tager den efter den her, så får I vide, hvem der går på, efter at nogen går på. Er I klar til det? Er vi klar til det? Hvad så? Vil I gerne have en test heroppe, eller hvad? Alright. Der gik lidt puls i lortet, men det virker. Det er her fedt, I lige overlevede byen og blev hernede. Fordi at nu skal vi have noget musik. Nu er der ikke så meget stress. Vi kan rulle nogle joints, og vi kan ryge noget chant, og vi kan hygge os. Foster, Toby Cracker Smeden, Rapstars. De er faktisk ret svedige. De vil gerne give et track her. Ryger I chat? Okay, kommer I lige her og fortæller lidt om det med chat i et eller andet rap-nummer, eller i en tale, eller et eller andet? Vil I have det? Er I klar til det? Lav lige noget larm for dem. Fri! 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 Goddag, goddag. Er I skære? Jo. Og spiller skære. Jeg sidder og lige siden jeg godt. Så dejligt. Godt ikke derovre. Kan jeg hurtigt arrangere? Prøv at sætte det der track. Fire. Ret for det der. Fire. Jeg lavede noget, der handler om... Det her, det handler ikke om hest. Det gør alle mine andre. Bare roligt. Det handler om... Wayne MC. Kim and Brown. København! Hvis du venner i verden er sådan først! Lad noget langt for min mand Foster! Yeah. Jeg kommer i gang, for jeg taler så pænt. Og jeg indrømmer, jeg lyver, når jeg taler om penge. Penge ligger 1000 bitches i min crib, der vil hænge. Penge passer heller ikke, men det rimer så pænt. Finder imellem, når jeg ligger mit vers. Du kan booke mig, hvis du vil, for der er ingen, der vil have smog. Vi går jo, der skaber vi kaos. Så hvis du hviler på din navn og vær, så ender du væk at slå. Tror I, jeg går det hurtigt. Jeg giver en kok for alle pusser, ikke glorie. Giv mig en chance, og så skaber jeg en historie. Så under grund, jeg ikke kan finde det, kan jeg på det. Så sæt til siden, for jeg er den bedste for tiden. Jeg fik det meste om min hånd, hvis I vil teste mig. Jeg har ikke nogen problemer med, at tæsker min gryn. Jo, synes det er en læge, der er lækker og skrid. Jo, de siger ikke, hvad de mener, nej, de siger, hvad de skal. Sådan er det bare. Jo, men hvis I vil væk lidt, jeg har de ikke noget bag. Sådan er det bare. De siger ikke, hvad de mener, nej, de siger, hvad de skal. Sådan er det bare. Men hvis I vil være kendt, det har de ikke noget bag. Sådan er det bare. De siger ikke, hvad de mener, nej, de siger, hvad de skal. Jeg vil ikke være gaber, nej, jeg er fuld radikal. De er ikke fede, men de rapper om tjal. Jo, de har ingen penge, men de rapper om tal. Enten eller pizza, ikke noget alternativ. Siger fuck med hende som TOC, for alt er relativt. Har ikke en bil, men det er bevidst det helt. Jeg gør min egen tid, fordi det får sig ikke på byen. Jeg kan være som de andre, jeg er helt med det hele. Jeg laver musik til mig selv, så sig med, jeg kan lide det. Jeg skønner så, når der spiller for langt en blade. Så de andre spiller snart til, så andre er slaget. Det er sådan de tænker, nu vil de være store. De træt af at være færdige, og så nu vil de være lort. De vil skrive spænd, så de dropper metaforer. Jeg sætter energien på de dårlige. Jeg siger, hvad de mener, jeg siger, hvad de skal. Sådan er det bare. Men hvis de vil være kendt, jeg har de ikke noget bag. Sådan er det bare. De siger ikke, hvad de mener, nej, de siger, hvad de skal. Hvorfor? Sådan er det bare. Hvis de vil være kendt, jeg har de ikke noget bag. Sådan er det bare, København. Friske. Friske er rejsen. Fuck regeringen. Alle dem, der bedste får det over. Og dem, der bedste har det. Jeg har været totalt imod i dag. Cheer! Så vi kører bare videre. Jeg har rigtig godt nummer. Toby Crack.
give has, det er dejligt. Det kan godt lide. Vi gider ikke at både. Så har jeg sagt, at det skal siges. Here, jeg tog crack der. Swap for the shit. Hey, der er med ud den her, så får du det. Ikke. Stop for du tænker, Måske ikke noget. Er I stadig med? Er der nogen, der har joint? Lad mig lige se den. Der. Hvorfor kan du ikke forstå det? Jeg har sagt det så mange gange før. I har skiden skal man ikke måle, for jeg er et monster i fange børn. Bare som Dungeon Dragon Diggy, så jeg prøver den magiske sticky. Jeg kan dumme i flaske med Biggie, jeg kan dumme i danser med Liggy. Jeg kan dumme i dumme med Gary Mathias på bilen, så tror man går rundt. Det hele er rodet, du snakker for meget, men siger ikke noget. Hvad sker du ligner i morgen? Tomat, når du stiger dig ind i dit hoved. Køb dig ind på et tænk, at det ikke er mod. Når du lægger til noget med fod, så jeg ved, hvorfor du er så bitter. Du både har hørt og har set mig. Jeg kan ikke lide at forstille mig, når jeg fortæller dig, at jeg ikke er. Du kan ikke se mig for shine, skinner på vejen, på scener på dig, forsvinder i alle de andre små drenge, der gerne vil ligge på billedet som mig. Hvorfor kan du ikke forstå det? Hvorfor kan du ikke forstå det? Skal jeg noget drikke her? Er der nogen, der har noget at drikke? Du ser bare vi er ud. Vi har et spørgsmålstegn. Jeg var lige god til at spille som din første streg. Gør dig psykotisk som at køre 180 med lukket vejen. I mit bil er kvarter, når der er varmt på vejen. Hvorfor kan du ikke forstå det? Når du smiler, så vil du skumme. De kan blære, men du virker lidt igen, og du ikke kan lade være at bygge om åbne. Det er et andet problem. Jeg sværger, det virker som om deres begge er låsligt. De ved ikke, hvordan vi kan være så hurtigt i spillet, men bitches vi vågne. Laver et track på under i forvejen. Bassen den på, hvor man slukker. Ruller og ryger til gang i hånd. Jeg kan se noget i stuen, for hvor man en røg. Det virker, man kan gære de være, de grå. Lader lidt dårlig, læber så kigger du ikke i nok. Hvad kan man ikke lukke, det andet den skov. Det hele det passer som Tetris. Hele pladen som over til banko. Ligesom det, så det passer til penis. Du ved, du skal tro til det tak. Du satser det hele, du kan det min høj. Jeg er så fire af slagsen. Så jeg griner af dig, der kan rykke, når du står med din klæg og spiller til græsen. Du ser bare vi er ude. Vi har et spørgsmålstegn. Jeg går lige god til at spille som din første streg. Gør dig psykotisk som at køre 180 med lukket vejen. I mit bil er kvarter, der er på vej. Hey!